Udover evnen til at være hengivende og åben over for livet, har vi også vores egen vilje. Kampånd. Overlevelsesdrift. Er det at kæmpe for livet en modsætning til det at acceptere skæbnen? Eller kan det hænge sammen på en meningsfuld måde? Jeg synes, at det er ret at kæmpe. Livet er en gave, og den skal vi værne om og kæmpe for, så længe vi har den. Men den dag vi så ved, nu er den altså ikke mere, der skal vi også være parat. Og jeg synes personligt, det er lettere at være glad i livet, når man har det på plads. At jeg ved også, at en dag der er det slut. Og derfor synes jeg, uanset, vi ved ikke, hvor mange dage vi får, vi skal leve intenst i de dage, vi har. Virkelig få noget ud af livet. Ved det, at jeg kom over den første sygdom, det er ikke en mere større tro på en selv. Ved det, at man kom over den første, derfor har jeg også hele tiden haft den tanke, altså er det kræft igen, jamen, det kommer jeg også over. So, our strength is not only the body strength, mental strength, firmness. That's very important. Jeg hedder Rasmus, jeg er 22 år. For 5 år siden blev jeg opereret for en kræftsvulst i lillehjernen. Jeg har igen fået en svulst. Jeg har accepteret min sygdom, også det, at jeg måske kan dø af det. This is my life. This is my time. Show me the lights, and I'll be there. Give me some wine, bitter and sweet. A bit of bread. That's all I need. Sådan lige til at starte med, så var det sådan lidt svært at forstå. Fordi altså, kræft, det har jo slet ikke været inde i tankerne, fordi altså, det var sådan nogle ældre mennesker fik. Det måtte man jo så tage med, at det var kræft. Men samtidig så sagde jeg også til mig selv, at det her, det tager vi os sammen og kæmper for at komme igen. Så må vi lige give den en skalle. Der er den livscyklus, også ikke? Man bliver født, og man skal dø, ikke? Det ved man jo. Sådan er livet jo. Om man så dør som 20 år, eller 87 år, eller... Altså, det er alt efter, hvordan din cyklus den er, ikke? At en stor ring, så dør man gammel, ikke også? Så det er sådan set lidt det, jeg ser på. Vi bliver født, lever, ældes, og så dør vi. Jeg har tit undret mig over, hvorfor vi tilsyneladende så gerne vil stoppe halvvejs og blive der. Vi dyrker det ungdommelige. Vi vil ikke ældes. Som samfund tager vi afstand fra den ro, som er en naturlig del af det at være barn eller et ældre menneske. Men hvorfor ønsker vi denne stagnation? Hvorfor ser vi ikke på død som noget lige så naturligt som fødsel? En gang var det jo forbundet med værdighed at blive gammel, ikke? Nu er man jo en uselryg, og nu er man dem, der belaster samfundet. Vi ved jo fra eventyrene, og vi ved jo også fra tidligere tider, vi skal ikke så langt tilbage, før at den sande autoritet i den gode betydning, det var den gamle, den kloge, den indsigtsfulde, den, der havde levet livet og havde prøvet det hele. Men sådan fungerer det ikke mere. Og det er et tab, som også jo netop har noget at gøre med, at lidelsen ikke eksisterer i den forstand. Vi vil ikke vide af lidelsen. Vi skal have fremgang, vi skal have penge mellem hænderne, vi skal være stærke forbrugere. Og på den måde skubber vi også døden væk, fordi alderdommen og den side af livet er jo alt sammen noget, der peger på, at bag ved det, der ligger døden, den uundgåelige død. Og hele reklameindustrien, hele forbrugerismen er jo dødsfornægtende på enhver måde. Og derfor skal alt være ungt og udødeligt og ungdommeligt og gerne uden erfaringer. Bare det ser godt ud
og bare der er penge på lommen, og bare der er gang i den på den måde. Det er kun børn og de gamle, der lever. De andre, de eksisterer kun. For de har simpelthen så travlt. Det er bare eksistens, det går ud på. Vores samfund i dag er meget bundet til tid. Altså til, at alt skal fungere efter klokkeslæt, og at der bliver krævet utrolig meget af os i meget store forventninger om, at vi skal kunne så meget, at vi skal så meget uddannelse, og det skal være i det og det tempo og så videre, gør, at man hele tiden føler, at man skal være fuldkommen, og man skal have en ordentlig krop, og man skal se ordentligt ud, og være indklædt på, og være, alt det der, ikke, som man går ud fra, ikke? I stedet for at stå, at det er de indre værdier, der tæller, ikke? I think, for me, bodily, I'm becoming old. I don't look like when I was 20 years old. And that's fine. But my mind, I'm still young. So keep mind young and flexible. So then you have the young feelings. Mange af mine jævnaldrende er også ikke de mere eller mindre bange for at blive ældre, og hvis nu de bliver ældre, for rynker og drengen tabe håret og blive skaldet, og jeg ved snart ikke hvad, ikke også, altså. Så sådan nogle forfængelige ting, ikke også? Altså, det kan jeg ikke rigtig sætte mig ind i. Jeg er tværtimod glad for at få lov til at... Nu bliver jeg 23 næste gang, ikke? Altså, bare det at få lov til at blive ældre, det er jeg sådan set glad for.